aften samlede en gruppe mænd sig og slæbte deres spyd. En af deres slægtninge var blevet dræbt, og nu ville de hævne sig. Drabsmanden hr. Torben skulle selv lide døden. Mindre kunne ikke gøre det. Næste morgen red de ud. Da de kom forbi skoven, så de hr. Torben, der gik og blødede til mark. Der går du nok og pløjer så smukt her, Torben. Men det skal ikke vare ved. Jeg vil nemlig have hævn for min slægtning, som du har slået ihjel. Jeg vil give jer mit hus og min gård, ja, og til med min smukke datter, Trylede hr. Torben. Han frygtede med rette for sit liv. Vi er ikke kommet for at få din hus eller gård. Vi er kommet for at få dit hjerteblod. Og så huggede de hr. Torben til pindebrænde. Nu red de til hr. Torbens gård. Ude stod hans datter, som var så smuk. Hun tog imod de fremmede, skænkede øl for dem og pjattede og grinede med dem. Hvis jeg havde vidst, at du var så sød og smuk, så havde jeg altid dræbt din far. Har I slået min far ihjel? Da har I bragt mig stor sorg og ulykke, Sagde pigen fortvivlet. Hvem skulle nu tage sig af hende og hendes søskende? Jeg har ikke behandlet dig særlig godt, men jeg vil sørge for, at du fremover ikke skal lide nød, og du skal have det lige så godt som jeg. Så satte hun sig i hans hestevogn, og sammen red de afsted. Han ville nemlig tage hende med sig til sin egen slægt og gifte sig med hende. Pigen så aldrig sin far eller sin søster igen. Trylede hr. Torben. Han frygtede For sit liv! Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er jo givet hjem. Hallo, vi er begyndt, Tumper! Hvor fanden var vi nået til? Ej, det er fint. Sørg for, at du fremover skal... Skal hvad, Gaga? Og sammen red de afsted. Han ville